Hej alle sammen, der har man her, og i dag så skal jeg til Ghost in the Shell Gala Fest. Den starter her klokken 20:45, og den er cirka 7 lige nu, cirka. Og jeg tænkte på at lige at spise noget smoothie, drikke noget smoothie. Så er noget velbekomme for det. Og hertil, så er det at jeg har mødt en af mine venner, som hedder Joachim. Det er ret nice at møde ham. Han viste mig lidt rundt i København, og vi kiggede i Farve Cigar og sådan noget. Så der er meget i København, men der er ikke noget for min smag, synes jeg. Jeg savner lidt Aalborg i forhold til, at der er noget at lave, som er interessant, synes jeg. Mere gaming-relateret. Der er ikke så meget events i København lige nu i hvert fald. Nu har jeg været her kun to gange eller sådan noget. Jeg bor i Ringsted, så jeg skal lige frem og tilbage lidt i nogle uger, og så skal jeg se på nogle Facebook-grupper og sådan noget der, for at se, om der er noget for noget for min smag. Så skål for det. Den er ret god. Ja, ja. 49 kroner. Det er sådan en okay pris for det. Jeg var egentlig i Aalborg, hvor jeg pakket før i forvejen, og det synes jeg faktisk var rigtig fedt. Helt klart mit favorit. Så lad os se, hvad der kommer til at ske videre her. Jamen, så er vi omkring Fisketorvet. Jeg tror, det der det er den letbane, der bliver snakket om, der skal blive lavet på et tidspunkt. Og så er Tivoli der. Og så har vi Cinemax herovre af. Så jeg glæder mig virkelig meget til at se Ghost in the Shell. Jeg glæder mig sindssygt meget. Og jeg føler mig lidt som en turist, når jeg prøver at optage det her. Men det er også den mest for min blog, og ja, jeg synes det er interessant. Hvis folk har forslag til faktisk, hvad jeg skal lave her i København, og måske optage, så kom et eller andet kommentar ned i beskrivelsen, så kan det være, at jeg kan tjekke det ud. Jeg har været i Farve Cigar sammen med Joachim, og en af mine venner, han viste mig sådan lidt rundt omkring København. Det var ret fedt at prøve af. Jeg har været i Farve Cigar, jeg har været i en China Box, og så lige spist noget hurtigt, det er okay. Det jeg savner dog ved Aalborg, det er faktisk den der luksuritet, der er i Aalborg. Altså der er lidt mere luksus ting, synes jeg. København er sådan en alt muligt-agtigt sted. Det er sådan lidt for grudet, og det er sådan, som om det er virkelig et labyrint, når man går igennem København. Så der er meget oplevelse. Ellers så synes jeg faktisk, at det er fint nok, har været fint nok indtil videre. Fisketorvet har også været fedt nok. Der er rigtig meget tøj, og jeg ved ikke hvad. Men det, jeg dog savner, det er stadigvæk sådan noget med manga anime steder. Altså, Farve Cigar, det er okay. Der var på et tidspunkt i sin tid en forening. Københavns Anime-forening. Den findes ikke mere, desværre. Det er jeg lidt ked af. Og I don't know. Jeg håber på et eller andet tidspunkt, så kan der blive lavet en eller anden mangaforening. Jeg er interesseret i manga anime. Jeg vil gerne se noget mere af det her i København. Det er lidt synd. Forhåbentlig kommer der mere. Så. Yeah. Så er vi ved ind i Cinemax. Og så kan vi se nogle filmcrew her. Og så kan vi, så kan vi se The Major Cosplay. Det er faktisk awesome det der. Det er faktisk godt lavet. Så ja. Jeg har allerede fået min billet, og jeg har faktisk fået et visitkort. Jeg snakkede med folkene derinde. Nu må jeg godt se, om jeg kan gøre sådan her. Jeg snakkede med folkene derinde omkring det. Hvor at jeg, hvor jeg skulle sende det min mail eller sådan noget der. Det var ret fedt, så yes. Man kan også se en anden major cosplay her. Det er nice nok. Så jeg glæder mig endnu mere, hvis jeg kan få lov til at optage derinde også. Det er ret fedt, så det skal nok blive sjovt at se. Og det er så herinde, det hele det foregår. Det glæder mig til. Nu begynder der virkelig at blive fyldt op. Det er helt sindssygt. Holy shit. Nu kan jeg overhovedet noget optage af det, det ved jeg ikke. Men altså, der er kommet rigtig mange mennesker lige nu, så det er ret fedt at se. Og Jakob Stegelmann er der, hvis nogen var i tvivl. Så han bliver også interviewet af andre. Og jeg kommer der herind igen. Forhåbentlig kan vi snart komme ind, så vi kan optage noget mere af den her Honda-bil. Nå jo, der er også en motorcykel. Det ved jeg ikke, om I opdagede også. Der er Majors motorcykel. Den er lige der. Sådan, nu kan vi endelig komme ind. Woo! Folk er på vej ind. Jeg tror, jeg venter med folk, indtil folk kommer ind. Men altså, det er sindssygt, hvor mange der er kommet. Holy shit. Det er internet. Vi må ikke gå rundt og gøre rent. Ja, for så mange der kommer, det er helt sindssygt. Nå, nu får vi lov til at komme ind, så kan vi lige prøve at gå ind og se, hvad der sker her.
Ja, sushi, guys. Det kan vi godt tænde dig måske. Hvad står der, meget det koster? Maki med krabbe. Maki. Det er ret fedt. Så. Og der er Honda-bilen. Det vil jeg gerne have, den her. Det ville være nice nok, hvis jeg kunne købe den. Hej! Okay. Så skal vi også have nogle drinks. Det skal jeg også lige have lige om lidt. Men lad os lige gå rundt her lige sådan hurtigt, for at se, om der er noget interessant. Baren er herovre, kan jeg se, med champagne og alt sådan noget her. Faktisk, lad os lige gå tættere på. Champagne. Der. Så. Ah, det er spændende det her. Jeg er glad for, at jeg tog og fik billetten. Jeg kommer til at sidde ude ved siden, sådan lidt eterne, men altså, det er fair nok. Det er okay. Det er okay. Man kan se heroppe, der er det, at det er sådan en plastik statue-ting. Illuminati confirmed. Sådan en trekant-ting, I don't know. Men yeah. Jeg er glad for, at jeg tog den her gala med noget, der hedder forestilling med. Så det bliver mega spændende. Nå. Vi kan lige få plakaten her, så skal jeg lige prøve nogle af de der ting der. Oh, der er også artbooks, ser det vist ud til. Åh, det er volumering. Det er ret nice, det der. Det skal jeg måske købe. Det kan vi lige se på senere. Så, ja. Og det er så maden her. Det er ret fedt, det her. Nej, men ikke at sige itadakimasu, når man spiser på japansk. Eller når man siger, at man spiser, jo. Jamen, den smager faktisk rigtig god. Det gør godt rigtig godt lide. Vi ser jo over på den, når jeg optager mig selv, men altså, det er ret fedt at se så mange folk rundt omkring. Og ja, jeg er glad for, at jeg har taget med til det her. Jeg ser mange gange nu, men altså, holy shit, der er mange. Så. Jeg glæder mig til filmen. Forhåbentlig kan jeg fik lov til også at interviewe en af de der cosplayers der. Nu kan jeg vel lige få lov til det også. Så ja, nu kan man nok ikke se det, men Pillow Asbæk, han er herovre. Og bliver interviewet af Pixel TV, tror jeg det er. Det er ret fedt at se. Åh ja, jeg skal lige prøve at se her majoren her. Inde i bilen her. Med motorcyklen. Sådan der. Der kan man se, at de står på en motorcykel. Nice nede. Godt cosplay. Og se alt det her kamera. Holy shit. Der er så mange, der tager billeder af dem. Ja, det er også fair nok. Det er jo skuespilleren. Næ. Og deres forældre. Og hans forældre også. Og det er en stor ære. Det er en stor ære. Så er det ret fedt at se. Yeah. Så kommer der blitzen. Men altså. Ja. Det er ret fedt at se. Nu ser vi, hvor mange der tager billeder af dem nu. Det er ret sjovt. Men altså, de er også populære, så det giver god mening. Så sælge lidt blitzen. Så jeg glæder mig til at interviewe dem lige om snart, fordi de skal lige tage billeder her og sådan noget bagefter. Så jeg skal interviewe en af dem, og så forhåbentlig kan hun ligesom fortælle mig omkring hendes cosplayer og sådan noget. Så har vi en af cosplayerne her, så kan du forklare, hvem du er og hvad du laver? Jeg hedder Lea, og mit cosplay er sådan en Mirazi cosplay. Og lige nu der cosplayer jeg Maker fra Ghost in the Shell. Jamen, kan du lige dreje rundt for os, lige for at se, hvordan det ser ud? Fordi det ser ret godt ud nemlig. Jeg er rimelig imponeret. Og en ting jeg vil spørge dig om, det er omkring det cosplay. Det første der er, hvordan du har ligesom lavet alt det her. Har du bare købt det, eller hvordan? Altså lige nu har jeg nok indrømme meget af det her, det er taget fra skabet derhjemme. Ja. Parryggen er lavet specielt dertil. Så den har jeg da en god aften med at sidde og style og klippe. Hvad med tatoveringerne? Hvordan er det lavet? På eBay. Ligesom dengang man de børne typer med, tatoveringer i typer med, sat på med vand, og så kører det. Ja, okay, men det lyder meget enkelt altså. Det er det også. Ja, okay. Det er min mest simple cosplays. Ja.
Hvordan er det egentlig at cosplay som major nu, hvor der er så mange mennesker herude, som bare tager billeder af dig, og nu har du lige været sammen med Pillow lige ved siden af dig. Så hvordan er det egentlig? Jamen, det er en helt anden oplevelse, end man oplever på conventions for eksempel. Fordi conventions, der er man lidt mere en del af mængden og render rundt og hygger sig lidt anonym på en eller anden måde. Her, der skiller man sig ud. Mm. Og det kan man godt mærke netop med alle de kameraer, der er på. Og det er en anderledes måde at være i centrum, vil jeg sige. Og det er spændende, det er sjovt. Hvor mange år har du cosplayet i? Hvor mange år har du cosplayet? 9 år. 9 år? Ja. Så du har meget erfaring? Jeg har noget erfaring, ja. Ja, okay. Tager du med til nogle andre conventions her i Danmark? Ja, også i udlandet. Også i udlandet? Du er overalt. Okay. Har du en Facebook-side eller en Twitter eller et eller andet, man kan tjekke ud? Jeg har en Facebook-side, Mirazi Cosplay. Okay. Sæt for at gøre det rigtig. Ja, jeg vil lægge det ned i beskrivelsen af videoen her. Okay. Så jeg vil gerne sige rigtig mange tak for, at... det hurtige interview, og så held og lykke med filmen. Og lige et spørgsmål mere faktisk, inden vi slutter. Har du set den originale anime egentlig? Jeg har set den første film, og de første par episoder af anime, så jeg har lidt fornemmelse af, hvad. Hvad er dine forventninger til den her film lige nu? Jeg forventer en mere moderne version af det, og den originale var lige så meget, kan man sige, den var meget æstetisk og også meget rolig på en eller anden måde i sit tempo. Og at ved den her, der forventer jeg lidt mere Hollywood og action ind over det. Og stadig også det visuelle skud, men moderne på en anden måde. Ja, okay. Jamen tak for det. Ja. Så fortsætter vi ind igen. Shit, der er mange mennesker, mand. Så har vi en af personerne her, som skal forhåbentlig se filmen lige om snart. Ja, så er dit navn, hvis jeg må huske spørge om? Det er Kenneth. Ja. Men du hedder, hvad er dine forventninger til filmen? Ja, mine forventninger er forholdsvis høje. Nu ved jeg, at den første animefilm, der kom ud tilbage i 80'erne, den har stor indflydelse blandt Matrix, og den er meget sammenlignet med Blade Runner for eksempel. Så jeg ved, at animefilm, den er en tone for sig selv, meget mørk og dyster. Jeg ved ikke lige, hvordan de gør det med den her Hollywood-film her, men mine forventninger er forholdsvis høje. Ja. Du har lige sagt til mig, at du har set en lidt af filmen måske. Jeg har set det er. Ja, ikke? Og hvad er dine tanker om den anime der? Hvad synes du om det? Hvis de kan gøre det rigtigt, så er det en succes. Men du kan gå tilbage bare et par år her og se Dragon Ball Evolution, hvor en stor flop det var. Og folk rigtig ture og røre anime og lave det om til en Hollywood-film. Det er det måske den der kunne vinde båden på det. Ja, okay, fint nok. Tak for det. Ja. Åh, shit. Flere mennesker. For meget larm. Åh, gud. Og man kan se her. Holy shit, der er mange mennesker. Den er fyldt op, det er den. Mere eller mindre. Og der er scenen. Jakob Stegelmann kommer til at lave tale-ting snart. Forlæg. Så det bliver spændende at se os. I 27 KJ. I 27. Og så fandt vi stedet 3D-briller klar, slik klar, jeg får købt lige bogen også, det er ret, det kan jeg læse den senere, det bliver 200 kroner, det er okay pris. Oh holy shit, man, en kæmpe sal det her, jeg kommer til at svede, misbrugende af, der er så mange mennesker. Så ja, jeg glæder mig allerede. Og husk nu guys, jeg vil altid sørge for at enten mute telefon eller slukke for den, så det vil jeg gøre. Det vil jeg anbefale. Oh shit, sådan der, og så sluk. Yes. Så længe der forstyrrer. Er I klar til Mobile Riot Police? Ja! Hvad? Ved du godt, hvad jeg taler om ellers? Nej. Ved I ikke, hvad jeg taler om? Er I gået forkert? Ja, hvad fanden er det? Hvad er det for noget? Ved I ikke, hvad jeg taler om? Det er den oprindelige titel på Ghost in the Shell. Nå. Som den så fik som titel. Nå ja, okay. Nu kan I gemme det. Nu ved I det. Godt tænkt. Okay, så skal jeg altså helt forfra tegnefilms historie. Det begyndte 1902. Nej, hør nu her. Det der med tegnefilm, anime. Jeg lærte første gang om det, da jeg var omkring sådan midten af 30'erne. Der hørte jeg om, at de lavede tegnefilm i Japan. For mig var tegnefilm sådan noget med levende trækover og elefanter, der kunne flyve, og små dværge, og sadistiske lus, der jagtede katte og omvendt, og en mere eller mindre horny ulv i en
Altså, det var tegnefilm for mig. Og så sagde folk, nu laver de tegnefilm i Japan. Så sagde jeg, nej, de gør ikke. Klat. Ligesom de der, når nogen siger, de laver westerns i Italien. Hold nu op, stop. Men så begyndte jeg at se nogle af dem. Og så begyndte jeg pludselig at mærke noget, der var helt anderledes. Jeg så nogle af de tidlige ting. Jeg så Akira. Jeg så Miyazakis tidlige film, som Toto, det var enormt hyggeligt, ja, Toto. Og så jeg Ghost in the Shell, og det var ikke overhovedet. Der var ikke noget her. Det var totalt mærkeligt. Og jeg forstod ikke, hvad der foregik. Fordi jeg forstod ikke, at jeg skulle holde øje med figurerne på en helt anden måde, man havde gjort før. Det var pludselig noget, som... Ja, det var noget fuldstændig nyt, og lige mens jeg så det første gang, tænkte jeg, ikke for mig, nej tak, lad mig komme hjem til Disney, der ved jeg, hvordan det er. Men langsomt begyndte jeg at forstå, at det her var noget. I de tidlige troldspejl i starten af 90'erne, der havde vi faktisk mange af den slags, at de kom på, animerende kom på et videoselskab, der hed manga, logisk. Og det var derfor, at alle mennesker troede, at japanske tegnefilm hed manga-film. Det siger man ikke. Man siger anime, okay? Anime, manga, amerikanerne. Jeg fandt også på et andet udtryk. De kaldte det Japanimation. Men der er altid nogen, der ikke forstår os, og det ved vi jo. Sådan er det. Men animere er fantastisk, og Ghost in the Shell er måske en af de allerbedste. Fra 95, bygget over en manga, som er ligesom fremragende, men på mange måder lidt anderledes. Og da jeg så hørte for nylig, 20 år efter, at de ville lave en live-action-film, bygget over en anime, som jeg elskede. Det kunne jeg ikke. Det kan jeg ikke høre. Det er jo nærmest det samme som at lave altså en live-action udgave af Beauty and the Beast, for fanden. Det kan man jo. Sådan noget gør man ikke. Det gør man så alligevel. Og det bliver kæmpe succeser. Og det kan lade sig gøre. Især hvis man laver dem, så de har referencer til animeen, så de forstår animeen. Og folkene, der har lavet Ghost in the Shell, forstår det rent faktisk. De forstår, hvad det går ud på. De har lavet en anderledes film, men vi er i Newport City. Vi er midt i en situation, som faktisk foregår meget i 90'erne. Det handler nu om noget med et stort net, som ligesom binder os alle sammen i hele verden, så vi kan udveksle informationer og hente ting frem og tilbage. Ja, jeg ved ikke, om I har hørt om det. Det er virkelig vildt. Og så var det jo samtidig oplægget til en film, som blev en langt større succes og langt mere kendt, sådan er det. En lille film, der hed Matrix, som selvfølgelig stjal det hele fra Ghost in the Shell. Nu hævner vi os så og laver, altså ser den rigtige Matrix, hvis I spørger mig. Den, der handler om det virkelige, det der med, hvem man selv er. Og dem, der spiller med i filmen, er, må jeg sige, fantastisk, at de har levet sig i rollerne på en måde, der er helt utrolig. Og når I skal se den i IMAX i dag, så tror jeg, at det bliver endnu bedre. Jeg har kun set den i flad 2D. Men det var fantastisk, men det her, det bliver utroligt. For det er en film, man skal suges ind i det verden, man skal være midt i, mens man ser det. Man skal ikke glemme alt og komme aldrig ud igen. Altså blive her for evigt. Og skuespillerne er fantastiske. Scarlett Johansson spiller The Major, hovedpersonen, en cyborg, der ikke ved, hvad hun skal gøre. Hun ved, hvad hun skal gøre i starten, men så begynder det at gå op for hende, at intet er, som hendes hjerne troede, det var. Og med sig har hun, hvad jeg vil sige, en uundværlig hjælper. Og man kan på mange måder sige, at denne person er filmens og historiens moralske hovedrolle. Og det siger jeg dels fordi, jeg mener det, og dels fordi, at sådan skal man sige, når der er en danser med. Og man kan sige, jeg er sindssygt stolt over, at en skuespiller, som spiller seriøse roller i film, hvor alle mennesker er normale, og sådan nogle ser jeg ikke, også nu er gået med til at lave en film, der krydser over i den virkelig interessante verden på den anden side af spejlet. Der, hvor der sker noget, der er virkelig, virkelig interessant. Og så derfor er jeg super stolt og glad for, at han simpelthen er her i dag. Han hedder Batu i filmen. Næsten det samme. Pilu Asbæk. Altså, Pilu, det er vandet.
Det er fandme godt gået. Først er du med i godt, og nu er du med i kids. Fantastiske film at være med i. Hvad bliver det næste? Ej, det skal vi ikke komme ind på nu. Men mindre du kan afsløre noget sindssygt spændende om en eller andet, du er med i. Det bliver en finsk-kroatisk produktion. Okay, vi fortsætter. Tak, tak. Oh. Ja, Der er Angel med. Det er ikke en film om en skotøjs arbejde og søgende efter ståsted i den moderne interesse. Det må du se nok af, tak. Det handler faktisk om noget ret interessant. Det handler om det hypnosemord, der blev begået på Nørrebrogade i 51 i København. Okay. Ja, det lyder spændende. Meget spændende. Men der er ikke så meget sikkert i, vel? Nej, jeg står til ventet. Det var mit skæg, der blev fjernet. Men nu vi taler om dit skæg. I denne her rolle har du en... Du ligner det er ikke dig selv. Hvad har du gjort? Det der var, det var, at da jeg første gang stiftede bekendtskab med Ghost in the Shell, er jeg i slutningen af teenageårene på kostskole, og en af mine venner stikker mig denne her DVD, og jeg ser den. Og jeg synes, at det var okay. Det var en tegnefilm, der tog sig selv seriøst. Og det havde en stærk kvindelig hovedkarakter, hvilket jeg synes er ret dejligt. Fordi det havde jeg kun set én gang tidligere i Nikita. Okay. Den fremhåndte film med Lucas Vaughn, hvis I ikke har set den. Lad være med at se den amerikanske remake. Det må vi gøre i dag, ikke også? Jo, okay. Det vil jeg gerne se. Det er fint, at man siger det til jer. Jo! Jeg har stiftet af bekendtskab med Motoko og Batu og hele Section 9 og alle de her vidunderlige karakterer, som Shiro skaber i 80'erne. Og som Oshi giver tegneserie liv i 90'erne. Og jeg identificerer mig ikke på den måde med Batos. Nu siger du Batu, men jeg kalder ham jo Bato. Ja, fordi det siger du, han skal udtales om, og der ved du mere end mig. Ja, han hedder Bato af den simpel årsag, at det har fået at vide de japanske producenter, det hedder han. Hvilket var lidt problematisk, at der havde de indspillet 80% af filmen og sagt hende navn et par gange. Så vi måtte gå tilbage og EDR, altså vi måtte gå tilbage og lave eftersynk på alle navnene i filmen. Så du har spillet en figur, du udtaler forkert hele vejen igennem? Ja, ja. Men så havde jeg lavet noget andet god research. Det var, at jer, der kender animeen, ved jo, at det er noget af det mest elskede anime, der er sammen med Akira. Og jeg er fuldstændig enig. Det der så er, det er, at den Bato i animeen er en del år ældre, end jeg er. Og da jeg så får det her job tilbudt, det vil sige, jeg lavede en masse auditions, og var igennem Paramount, jeg var igennem DreamWorks, jeg havde møder med Rupert Sanders, og der var ingen, der var glade for det arbejde, jeg lavede, udover instruktører. Så jeg betalte af egen lomme en flybillet til LA, fordi de troede ikke, jeg var charmerende nok til at spille ham. Jeg var ikke varm nok som person. Det kan de måske have noget, han lige smule ret i. Nej! Tak. Kender det, når man selv fisker efter sin egen kompliment? Det skal man også stoppe. Ja, undskyld, jeg fangede så sig. Men jeg fløj så over til LA og havde et 4-timers møde med Rupert Sanders, hvor vi gik på en strand, og vi kastede bolden med hans hund. Og så gik jeg op fuldstændig svedig og lavede hele sættet, altså hele et par scener som karakter i en svedig hvid skjorte. Og så elskede de det lige pludselig. Fantastisk. Og så tænker jeg, okay, det er sådan vi skal gå. Det er det vi skal gøre. Han skal være elskelig, han skal være kærlig. Fordi den er der også, den understrøm er der også i filmen, i animeen. Men han er 15 år ældre end jeg er. Så jeg var fuldstændig desperat. Jeg har fået jobbet, men jeg følte ikke, at jeg ville bare gerne have jobbet. Men jeg vidste ikke, at jeg kunne. Jeg skulle også connecte med jobbet. Så det gør jeg ældre? Ja. Det gør man jo nogle gange. Og piger skal det være med at gøre det. Undskyld mig. Min mor og jeg har det betydet jeg rigtig meget lige. Det der sker, det er, at jeg så går tilbage til Shiro, så skulle vi lige blive det seriøse kort opdæk. Jeg går tilbage til Shiro, og så finder jeg faktisk ud af, at den Bato Oshi har portrætteret i animeen, er en fortolkning. Fordi hvis I går tilbage til mangaen fra 80'erne, er han meget mere drenget, meget mere ekstrovert end i animeen. Og så finder jeg ud af, aha, det bedste du overhovedet kan gøre som skuespiller, når du arbejder med materiale, som er så elsket, det er det samme med Game of Thrones, det er, at du skal honorere skaberne.
Du bliver nødt til at gøre det så godt du overhovedet kan, for at de mennesker, som har skabt værket i tidens morgen, føler sig set og hørt og tilfredsstillet. Og ja, det er ved, at to af grundsøjlerne inden for Ghost in the Shell, det er Oshi og Shiro, så ser jeg hele den fysiske karakter, tager jeg fra Shiro, og hele varmen, pizzaen, pizza og øl, og Gabriel og hunden og alt det der, og for Innocence, hvad han har, 18 låse på døren, det tager jeg for Innocence og for Ghost in the Shell. Så på en eller anden måde, ligesom de film, jeg havde i Danmark, det er, med Tobias Lindholm, det er, jeg står på skuldrene af dogme, så har jeg prøvet på at tage det med over til USA og sige, jeg står på skuldrene, inklusive Scarlett og resten af castet, at vi står på skuldrene af Oshi og Shiro, og det er det, jeg faktisk håber, I vil se, at det er faktisk nogle mennesker, der elsker det. Måske ikke lige så meget som de mest hardcore fans, for der er også en business forbundet med det, men det er nogen, som elsker det univers. Og det er det, vi har prøvet på at portrættere så ærligt, oprigtigt og godt som overhovedet muligt. Wow, det er jo altså. Jeg synes, at jeg sparer mig flere skuespillere, der er tilgængelige, og jeg synes, at det er alvorligt. Jeg er lidt ubekvem over at møde folk, der er mere nørdet end mig selv. Så jeg synes egentlig måske bare, at vi skulle komme i gang med at se filmen. Jeg kan godt svare med en enkelt ting. Du snakker om hunden. Der har et særligt forhold til det. Det der var, det var, at når man kommer som en dansk skuespiller på en 120 millioner dollar produktion, så har du ikke særlig meget at skulle have sagt. Men for mig handler det hele tiden om, at man som publikum skal identificere sig med de karakterer, man ser på skærmen. Og hvad er mere menneskeligt end en mand, der spiser pizza eller drikker øl? Det kan jeg relatere mig til. Hver weekend. Og som har den her hund, som er så ikonisk. Fordi vi har en verden, som er sci-fi. Vi har en futuristisk verden, fyldt med computer, cyborgs og hologrammer i gaderne og alt muligt andet. Så derfor havde jeg en kæmpe opgave, jeg kæmpede for i den her spilletid. Og det var at få Gabriel inkorporeret i manuskriptet. Og det fik jeg. Men de ville ikke have det? De ville ikke have det. Men jeg kæmpede fuldstændig sindssygt, som jeg aldrig nogensinde kæmpet før. Fordi du opererer med nogle kræfter, som er så store, og som er så økonomiske og fantastiske, at de overhovedet vil skabe det her. Og vil rakke. Og det at lave en film, er en virkelig svær opgave nogle gange, og en stor udfordring. At det er lykkedes, som jeg faktisk synes, vi har, er jeg rigtig stolt af. Og det synes jeg godt, du kan være, og det tror jeg også, du synes. Jeg er så glad for, at vi ser den i IMAX 3D. Fordi det er det vildeste shit i den her film. Det er helt sindssygt, man. Jeg må også gerne se den i 2D. Men jeg er glad for, at vi ser den i 3D i IMAX. Okay. Ja, og det tror jeg godt, vi kan være enige om alle sammen. Og med det kan vi jo sige, ligesom i The Major, når hun kaster sig ud i verden, og verden hun lader sig opslue af, hun siger... I'm going in. We're going in. Yeah. Guys. Nå guys, ses på den anden side. Det bliver spændende det her. Wish me luck. Så har jeg set den film, man der hedder, der kommer en tog her kl. 00.00 til Odense, som jeg skal tage med over til Ringsted. Så jeg kommer først hjem klokken, måske ikke kvart i to eller sådan noget. Jeg føler mig stadigvæk lidt underligt, når jeg optager mig selv her, men stadigvæk. Jeg blev selv faktisk optaget og interviewet af Cinemax, hvad hedder det, biografen, og snakkede med mig om, hvordan filmen var og sådan noget der, og jeg var sindssygt nervøs. Forhåbentlig klarede jeg den, men det kommer vi til at se. Hvis jeg finder den på en eller anden måde, det kommer over på deres, eller på Cinemax's Københavns Facebook-side, så det kan være, at jeg kommer til at se den der, ellers så linker jeg lige ned i beskrivelsen til den. Derudover så er det, at filmen var rigtig god. Den var... rigtig god, jeg var godt lide den. Men jeg skal nok lige forklare det nærmere, når jeg kommer hjem. Så yes, we're back. Jamen, så er jeg på vej tilbage til skolehjemmet igen. Men lad mig lige komme med en hurtig anmeldelse. Og så vil jeg komme med en detaljeret anmeldelse i morgen, fordi jeg er træt lidt nu. Så jeg vil gerne give den 9 ud af 10, fordi at det ikke er for alle øjne værd. Hvis du ikke er til visual eye candy, altså visual pleasing med CGI eller sådan noget der. Hvis du ikke er til det, så skal du ikke se den. Og hvis du heller ikke er til science fiction med filosofiske tanker og dybde historie, hvor de snakker meget med hinanden, og der kommer rigtig mange dialoger,
omkring med cybernetics og alt sådan noget med, hvordan, hvad for en konsekvenser det har, eller sådan noget der. Hvis du ikke er til sådan noget der, så skal du ikke se den. Men hvis du har set animeen og læst mangaen og synes, de er gode, så kan jeg helt klart anbefale, at I ser den. Så, jeg er glad for, at jeg har set den, og jeg er glad for, at jeg har været med til Galafesten, og det var rigtig, rigtig, rigtig fedt at være med til den. Jeg fik købt volume 1 af Deluxe Edition af Ghost in the Shell mangaen, og den regner med at læse igennem os, og så fik vi også noget slik. Så, og så så vi den også i IMAX 3D, så det er også mega fedt. Jeg kan helt klart anbefale den at se den i biografen. Så jeg kommer helt klart til at se den igen på et senere tidspunkt sammen med mine venner, fordi jeg der har aftalt med dem. Så yes, hvis I kommer til at se mig på et eller andet tidspunkt, så husk at sige hej. Og jeg er glad for, at I har set min video og min videoblog. Så vi ses til næste gang. Peace!